Hej, jeg er Christian Eriksen, og jeg er ambassadør for Fodboldfonden. Fodboldfronten, fordi jeg synes, det er noget, som står meget nært, efter jeg selv har fået en søn, og begyndt at tænke på de ting, som jeg ikke tænkte over førhen. Og netop i Danmark, hvor vi tror, der ikke er noget behov for det, jamen, så er der netop behov for, at vi sætter fokus på, at der er mange børn, som ikke kan holde juleaften, kan komme på stadion, kan opleve de ting, som vi tager for givet. Og derfor håber jeg igennem den rolle, som man nu får som ambassadør, at man kan sætte ekstra fokus på det og hjælpe de steder, hvor man kan hjælpe, og så håber jeg i sidste ende, at alle børn får mulighed for at få en tryg barndom. Hej, jeg er Christian Eriksen, og jeg er ambassadør.